Denne film beskriver, hvordan økonomien hænger sammen på Københavns Universitet. Københavns Universitet har ca. 38.000 studerende, 10.000 ansatte, en omsætning på 8 milliarder og har til formål at levere uddannelser, forskning og formidling. Samfundet har en interesse i, at universitetet bidrager til et højt vidensniveau, både via uddannelser i skabelsen af ny viden, men også ved hjælp af grundforskning. KU modtager derfor midler fra finansloven. Universitetet samarbejder også med en række danske og udenlandske virksomheder og får bevillinger til projektarbejde. Offentlige institutioner kan søge midler fra EU's rammeprogrammer til forskning og udvikling. KU søger og modtager derfor også midler fra EU. Fordi pengene kommer flere forskellige steder fra, finansloven, virksomheder og EU, er der forskel på, hvordan der skal budgetteres, og på hvilken måde der skal afrapporteres. For at kunne styre økonomien har KU en styringsmodel, der skal sikre sammenhæng mellem målene i strategien, udviklingskontrakt med ministeriet, aftaler med fakulteterne og det samlede budget. Når aktiviteter igangsættes, og vi begynder at bruge midlerne, er KU underlagt særlige regler for registrering af og opfølgning på forbruget. De mange interessenter, myndighederne, virksomheder, EU med flere, har derudover forskellige krav til, hvordan de ønsker opfølgning og dokumentation på forbruget. KU's styringsmodel hjælper os til at bevare overblikket i sammenhængen mellem universitetets formål, de ydelser, der skal leveres, samt de anvendte ressourcer og omkostninger. Der er navnlig fokus på at understøtte styringen på institutterne. I styringsmodellen arbejdes der med 2 år, et budgetår og et planår. Budgetåret er månedlige og kvartalsvise opfølgninger på forbruget, altså nutidigt. Planåret derimod omhandler fremtiden. Hvad forventer vi at skulle bruge næste budgetår? De kvartalsvise opfølgninger skaber overblik og sikrer, at budgettet stemmer overens med det faktiske forbrug, mens planår hjælper os til at planlægge næste år. Pengene fra finansloven fordeles ved hjælp af en fordelingsnøgle 80-20. 80% går til fakulteterne, der hver udarbejder eget budget, mens 20% går til fællesudgifter såsom husleje, IT og bestyrelsens strategiske pulje. Universitetet har årligt i gennemsnit 5.000 eksternt finansierede projekter med en samlet økonomi på ca. 3 milliarder. Et projekt starter som en sag i journalsystemet CAPTCHA allerede inden pengene er bevilget. Mens projektet løber, bruges rapporter til at styre og følge op på korrekt brug af midlerne og overholdelse af krav for bevillingsgiveren. Når projektet er slut, laves et endeligt regnskab, som indgår i afrapporteringen, hvorefter projektet kan lukkes ned. Når kalenderåret er gået, så skal der følges op på universitetets samlede økonomi. Årsrapporten indeholder en beretning bestående af de udvalgte resultater for året, de strategiske indsatsområder, organisatorisk udvikling, finansiel redegørelse og en rapportering på udviklingskontrakten. Årsrapporten indeholder også regnskabet med resultatopgørelse, balance, egenkapital med mere. Desuden indgår også hoved- og nøgletal samt eventuelle påtegninger. Dette var en simpel illustration af KU's økonomi. Så får I ikke mere for den 25 øre.